Ja, det var blevet en lidt kort video. Det er ikke så lige mig. Det bliver lige nummer for kort. Det gør vi lige op igen. Og action. Ja, det var lidt sløj. Men jeg ser og glorer på min Twitter-konto. Og jeg skal tage til Netflix. Jeg er vågnet vildt sent igen i dag. Klokken 5 eftermiddag, men det er så lige, der var 2 minutter over midnat. Det er simpelthen blevet 2. januar. Jeg har simpelthen ventet på det siden fredags, og mange dage før det. Fordi min husleje bliver trukket her i morgen tidlig om 5 timer. Og alle mine afdrag, online lån og alt muligt. Så yes, det sætter jeg meget stor pris på, og hvis mit liv her i år 2019 ikke bare sådan bliver anderledes end 2018, hvor også bare der skete det samme her. Men jeg bare tager en dag ad gangen, og så kommer jeg frem til det første at få penge og betaler mit husleje, der er lov. Ja, hvis der ikke sker mere end det, så er det også godt nok. Det er jo fint nok. Nu vil jeg have et glas cola, så jeg går ud i køkken her. Jeg skal nok tænde lyset. Det er fint nok, at jeg bare får betalt mit husleje, og jeg har sådan nogenlunde rimelig hverdag. Jeg har mit computer, Netflix, computerspil og alt muligt. Jeg har ikke noget rigtig gamercomputer set op endnu med en ordentlig mikrofon og videooptager og sådan nogle ting. Jeg kan ikke rigtig købe det nu, fordi jeg har ikke pengene til rådighed. Jeg kan ikke bare gå ud og købe mikrofoner til alt muligt stole for flere tusind kroner for det. De penge, jeg har tilbage efter at betale, at det skal faktisk gå til mad, Netto og sådan nogle ting, og en lille smule lommepenge, så jeg køber mig en pølse eller et eller andet mærkeligt. Jeg har ikke tusindvis af kroner mere nu, så jeg bare køber løs af muligt. Det havde jeg engang, og det vil jeg få igen, når jeg er færdig med mine online-lån. Ja, jeg betalte jo 75.000 i afdrag her i år, sidste år 2018. Det var jo penge, jeg kunne have købt gamerstol og kamera og alt muligt mærkeligt for. Så det har jeg fint råd til. Hvis jeg ikke havde alt det der online lån, kunne jeg jo sagtens købe en gamerstol til 1.500 kroner. Det var ingen penge i forhold til, hvad jeg betaler. Ja, i morgen betaler jeg måske 6.500 i afdrag på online lån. Det ved jeg ikke. En gamerstol koster 1.500 kroner, og det var ingen penge i forhold til, hvad jeg går og betaler. Jeg kan få et nyt videokamera for 2.000 kroner. Og jeg kan få en eller anden god bordmikrofon, sådan en rød mikrofon for 1.500 kroner, så det er ikke meget i forhold til, hvad jeg går og betaler hver måned, så... Jamen det kan jeg så bare ikke, fordi de går til regninger, så... Yes, men jeg tror jeg bare... Jeg ved ikke, hvordan video skal hedde. Det skal hedde regninger trækkes om 5 timer. Yes. Men jeg havde ikke særlig god weekend, det kan man nok ikke sige. Jeg har bare siddet klog hjemme, og jeg sidder klog. Jeg spiller mit liv, det gør jeg, men så får jeg får altså også betalt mine regninger. Jeg får betalt min husleje. Jeg har ikke været i byen fredag eller lørdag, og heller ikke her nytår i går. Og bruge en masse penge at drikke på. Jeg har penge til mine regninger. Jeg har haft 12.500 stående lige siden fredag morgen til min... Jeg har masser af penge til øl og alt muligt smøg, men det er altså bare ikke penge, de er brugt. De er brugt til regninger, så det kan jeg så ikke. Yes. Så langt skal den video altså heller ikke være her. Skal vi lige holde nogle 5 minutter. Klokken er mange. Skal også uploades. Yes, med mine regninger. Jeg bare ligger og kluger Netflix. Som sagt, jeg vågnede 7 timer siden, så jeg kan nok ikke sove. Men kan I komme godt ind i år 2019? Og kan I have en fortsat god uge, og jeg håber, I får betalt jeres husleje og jeres lån og alt muligt mærkeligt. Der bliver trukket i morgen, men der er i hvert fald nogen i morgen, som står, som ikke rigtig har penge til deres husleje og lån og alt muligt mærkeligt, fordi de har ude og brugt flere tusind kroner fredag og lørdag og holdt nytår, måske været på stoffer og alt muligt mærkeligt. Og de har lige været december måned også, julen og alt muligt. Og de har måske lånt nogle penge der og alt muligt, så... Yes, men jeg har altså penge til min husleje. Jeg ryger altså ikke gaden lige nu. Ikke denne her omgang her.
Det kan man faktisk godt. Det er faktisk folk, der er på pension, også som mig, som er hjemløs. Men det har jo nok også misbrug med stoffer og alt muligt mærkeligt. Så de bruger deres penge til stoffer og alkohol i stedet for husleje og sådan noget. Yes, det har jeg ikke tænkt mig. Ja, vi kan lave en 5.55 video. Kan I komme godt gennem natten og have en god uge. Og yes, godt nytår igen 2019. Yes, jeg vil bare kloge noget Netflix, og jeg sover nok ikke før en gang i morgen tidlig. Ja, vi laver 5.55'er, og 53, 4, 5.